Det er de lokale brydere fra BK Trot. Og vi siger selvfølgelig også velkommen til resten af deltagerne, der selvom deres navne skjuler sig i tog og kamp. Klassisk højde, 173 tegninger. Og så er det ord til BK Trots formand, Flemming Simonsen. Jeg er jo ved at nå en alder, hvor jeg skal skrive det hele op på papir for at huske det. Men velkommen til Aarhus Open 2010, Danmarks største brydestævne for ungdomsbrydere. Velkommen til alle brydere, ledere, trænere, listeførere og dommere. Især en stor tak til vores udenlandske gæster, som bakker op om Danmarks største brydestævne. Det er Brydeklubben Trot. En stor glæde, at rådmanden for kultur og borgerservice i Aarhus Kommune, Mark Maria Christensen, har afsat 10 denne lørdag, så jeg kan være med til at åbne Aarhus Open 2010, så jeg vil give ordet til rådmanden. Dear all, welcome to Aarhus. I know that you've come all the way from Norway, Sweden, Germany and Poland to participate in this wrestling contest arranged by BK Trot.
As the owner of sport and culture in Aarhus, I am happy to see so many young people gathered across borders with the purpose of competing in sports, and hopefully you will also have a chance to make new friendships. I hope that you will enjoy your stay in Aarhus, and hopefully we will see you again another time. And now I will continue in Danish, since most of the audience understands Danish. BK Trods er et skoleeksempel på et fornemt stykke foreningsarbejde, der gennem mere end 90 års arbejde har skabt udvikling og gode oplevelser for brydesporten. Sidste år fyldte klubben 90 år, og det er en imponerende alder for en forening. Ikke mindre end 22 formænd har præget klubbens historie, og det er der ikke mange foreninger, der kan prale af. Det er klart, at igennem 90 år, hvor Trot har eksisteret, har der både været op- og nedture. Men det frivillige engagement i Trot har altid stået sammen, og man har altid forenet kræfterne, når det har været nødvendigt. Uden dette sammenhold i den frivillige indsats, ja, så havde det ikke stået til Danmarks største brydestævne i dag. Trot er en forening, som har været vant til gode resultater, både sportsligt og udviklingsmæssigt. Og I kører stadigvæk fremad i et højt tempo, der smitter af på omgivelserne. Et godt eksempel er samarbejdet med ESAA, som er Aarhus Kommunes elitesportsakademi. Her bliver de unge brydetalenter udviklet, samtidig med at der bliver taget højde for deres uddannelse. Det samarbejde er for mig at se et rigtig godt eksempel på, hvordan Trot både fokuserer på bredde og på idræt. Det er imponerende at kigge ud over forsamlingen. En kæmpe stor forsamling atleter, der er klar til at kaste sig ind i kampen om medaljer og om trofæer, og som er klar til at deltage i stævnet i dag. Jeg vil ønske jer alle sammen et rigtig, rigtig godt stævne med en god sportsånd. Og jeg må så også indrømme, når jeg kigger ud over, at jeg er glad for, at det ikke er mig, der skal i ringen. For I ser godt nok skrabe ud, men jeg håber, I får nogle gode kampe. Må de bedste hold og de bedste atleter vinde. God fornøjelse. Tak til Mark. Vi har lige en enkelt ting, som vi skulle have gjort for længe siden, men nu vil vi gøre det i dag, når der er så mange, der kan se på det. Det er jo, vi har jo haft nogle danske seniormester her i BK Trot de seneste år. Og der er det jo sådan, at vi plejer at give dem en guldnål vores danske mester. Og de der guldnåle, dem står jeg her med i hånden. Så dem vil vi lige benytte lejligheden i dag til at give til Dennis Jensen, som blev dansk mester i 60 kilo 2008. Tobias Folkensbæk, 55